Yes, god fredag, god weekend. Så det har jeg så gjort. Købt sådan en ny ekstern harddisk, men det er så desværre kun 2.000 GB. Det er så købt på min shopkredit. Den er så nærmest helt tom nu på nærmest 200 kroner eller sådan noget. Så, men til gengæld skal jeg så ikke, jeg skal ikke bruge min YouTube-penge nu til at købe sådan en ekstern harddisk. Sådan en der til 900 kroner. Det betyder så, at de 900 kroner, dem vil jeg så bruge til at komme igennem juli måned, uden at bruge penge på nogle af mine, på min kassekredit i hvert fald. Også min shopkredit, de der tre kreditter, så det jeg skulle prøve gerne her fra juli. Fra juli skulle jeg gerne prøve for første gang i mange år at komme igennem en måned uden at bruge penge på nogle af mine kreditter. Jeg har levet på kredit jo i mange år. Jeg har jo tømt min. Lige siden jeg har haft de der kassekredit, har jeg så set tømt dem hver måned. Jo, så når jeg har betalt mit afdrag som minus renterne, så er jeg ved at gå ind og bruge dem igen jo. Plus. For et års tid siden, så kunne man også overføre penge til ens bankkonto og gebyr 100 kroner, så kunne jeg overføre pengene tilbage til min. Så jeg både betalte høje renter. Jeg betalte høje renter der på cirka sådan 20% OP, plus jeg betalte gebyr på 100 kroner også, for at få mine egne penge tilbage på min bankkonto. Og det er jo så på to forskellige, så det er jo så 200 kroner, plus høje renter, plus 100 kroner i gebyr. Hver kassekredit for at overføre penge tilbage på min bankkonto, hvis jeg har brug for det kontant, jo. Og det har jeg gjort hver måned i over 3 år, så det er det, der får mig til at fastholde mit liv i sådan en evig gæld, jo. Så plus så har jeg haft de der to kæmpe afdrag der på de der online-lån, 2 gange 1.500 kroner om måneden. Men de lån er jo så heldigvis væk jo, her fra 1. juli jo, så. Men de penge, jeg står så bare ikke, desværre, jeg står ikke med 3.000 kroner ekstra i hånden nu. De penge rører ind på min kassekredit. Der rører over 4.500 kroner ind. 3 gange 1.500 kroner, så. Men en gang på lang sigt, vil jeg forstå med de der. Det jeg indbetaler de penge på de der kreditter, det kunne blive mine penge engang, jo. Så det er så det, der målet er jo at få det ned på 0, jo. Altså målet er, men det, jeg kan ikke bare gøre, for jeg skal også snart 60 år. Jeg skal også flytte og genhuse, der er masser ting, jeg ikke kunne købe på grund af 8 år med det råd med de penge her. Jeg mangler en ny computer, møbler og briller af muligt, så det bliver ikke noget med, at jeg bare afdrager gæld, når jeg kommer til. Det bliver sådan lidt at være. Og jeg kommer ikke bort til, at jeg skal helt stoppe med at bruge penge på det der. Og samtidig kunne spare penge op, og så samtidig kunne købe de ting, jeg vil. Og samtidig også gå i byen og drikke og fest. Og købe nyt tøj, og samtidig skal også rejse og sådan noget. Det kan jeg altså ikke gøre for 1.500 kroner om måneden og sådan. Men altså lige nu, nødt til at sætte bremsen i nu, fordi det der, det er afdrag på mine, de to kasker, de der er alt for højt, og helt op på nærmest 3.400. Så det afdrag skal ned under 2.000 om måneden. Så det er så målet lige nu bare at få det der afdrag ned på mine, de to kasker, de der er nede på under 2.000. Jamen fordi jeg regner ud af 50.000 kroner ekstra om året, og det er 4.200. Så jeg har også set, at jeg har de 3.200 nu for de to lån og min mobiltelefon. Så mange har så set, at skal falde. Så målet er bare at få den der kasket ned på under 2.000 om måneden, fordi så har jeg så 50.000 kroner ekstra om året i min økonomi, og så det burde jo have en virkning. Men det er ikke sikkert, det gør det, fordi mit liv og min økonomi er rimelig ødelagt. Ja. Og så er jeg også på en lav førtidspension. Jeg kommer til at mangle penge altid. Også selvom jeg ikke har noget gæld. Selvom det kommer ned på 0. Selvom det kommer ned på 0, de der gæld, så vil jeg stadig mangle penge. Der er stadig en masse ting, jeg ikke kan og sådan noget. Jeg kan ikke gøre så meget, som man kun har 6-7.000 kroner om måneden. Men til gengæld, så kan jeg begynde at
at leve et normalt liv en gang måske. Det er så ikke, men det er så ikke sikkert, at jeg kommer til alligevel, fordi jeg skal jo flytte. Hvis jeg bliver flyttet til en bolig, der koster 7.000 om måneden, altså med husleje kan jo stige 2.000 om måneden jo. Lige nu har jeg har ikke engang 2.000, jeg har ikke 2.000 tilbage til mad og så. Den her måned var der 1.400. Næste måned er der måske 1.500-1.600 kroner så. Men der ligger jo næsten 3.400 kroner der. Så jeg kunne godt få de der over 2.000 om måneden på lidt længere sigt, ja. Altså jeg kan godt få 1.000 kroner mere om måneden fast, ja. Det er det, jeg skal, så det må prøve at... Det er den eneste måde at gøre det på, det er at få afdrag til den kassekredit ned. Ned på 2.000, så jeg har 2.000. Nej, så jeg har 1.000 kroner mere om måneden. Så men inden det sker, så kan der ske en masse andre ting, der kan ske, at jeg skal flytte og genhus og sådan noget. Jeg bliver syg og sådan nogle ting, men altså mit liv går jo også, mit tiden går jo også i mit liv. Så jeg skal jo også leve, jeg skal også igennem min sommer, jeg skal igennem mit måned her. Det vælger jeg nogle gange at gøre nogle ting, som ikke er så godt økonomisk for mig, som jeg har købt 60 liter cola på min kassekredit. Altså jeg skal også igennem mit måned her. Jeg skal også igennem min sommer sådan noget, uden at ryge på lukket afdeling og sådan. Så det gør jeg ved at spille computerspil og sådan. Nu skal jeg kigge noget farming simulator video. Jeg vil overføre 400 GB. Jeg vil overføre 400 GB farming simulator video på den her computer, fordi den der harddisk var ved at blive fyldt. Og så kommer der sådan en ny ekstern harddisk på 2.000 GB. Der er så bare ikke 2.000 GB på. Der er altid 10% mindre. Der er måske kun 1.800. Så vil jeg fylde den op med den der nye harddisk på 1.800. Så vil jeg fylde den op med farming simulator video. Så jeg kan se, hvor meget indtaler der er også nu. Altså 80 GB farming simulator video hver dag. Det er jo så altså 2.400 GB om måneden altså. Så man kan prøve at gå på nedtrapning, så jeg kun optager en gang om dagen, for det tager alligevel 24 timer at oplade det her. Så det er måske 30 GB om dagen på den der. Og så 30 GB på den her. Det tror jeg tror det er 25 GB på den her. Men det tager jo så kun en time at lade op den her, så det er altså lidt fristende. Det er lidt fristende for mig, når jeg er lige i gang med at lave noget i mit spil Farming Simulator. Og så inden jeg er færdig med at tømme hukommelseskortet og uploade de videoer, så er der også gået 20 minutter og sådan noget. Så kan jeg jo så lige lægge en halv time og se noget YouTube-video og sådan noget. Så kan jeg lægge en halv time trækker til at se YouTube, sådan så set, så er det jo så opladt færdigt. Og så når jeg ikke har noget at lave, så får det jo derfor, jeg får lavet så meget video, fordi jeg har ikke noget at lave der. Jeg har ikke nogen penge og sådan noget. Jeg har ikke nogen steder, jeg kan køre hen, og så er jeg ikke nogen bil. Jeg har ikke noget kørekort heller. Jeg har heller ikke nogen knaller. Der er heller ikke nogen elcykel. Så bare sidde og klo her og drikke cola. Så. Men altså på den måde, så min YouTube-penge, når de der 2600 kroner kommer, så min gamle mor skal lige have nogle penge for mad og en halv tank benzin. Så er der så 2.000 kroner til mig nu, og de penge gemmer til juli. Gemmer de der penge til juli, sådan at jeg ikke skal bruge penge på den der kasker. Så hvis jeg prøver at tage et helt måned i juli, uden og også august og sådan noget.
prøver at tage et juli og august med ikke bruge nogen penge på noget kaskredit. Så når min YouTube-penge kommer, altså den 25. juli, ikke nu, men næste gang i næste måned, 25. juli, så må jeg købe mig en ny ekstern harddisk, for eksempel også sådan en til 500. Jeg helst gerne sådan en der til 900, så må jeg købe sådan en. Nej, så må jeg købe sådan en der på 5000 GB, og så må jeg lave en farming simulator harddisk med sådan en. Og få fyldt derop og sådan noget. Så det finder jeg lige ud af, men det bliver sikkert også, at jeg skal være, at jeg bliver træt af at spille farming simulator med en uges tid og sådan noget. Det plejer at være sådan, jeg spiller helt vildt meget, så bliver jeg træt af det jo sådan, men altså den her sommer er anderledes, fordi jeg har en lang sommer stadigvæk. Jeg skal frem til september måned. September måned har jeg nogle ekstra penge. September måned har jeg ekstra penge, fordi der har jeg ikke jeg har ikke elregning, jeg har heller ikke bredbånd, så faktisk september er første måned måske. Jeg har over 3.000 om måneden. Så der vil være 4 måneder om året nu, hvor jeg vil have over 3.000 om måneden nu. Så det er jo så i hvert fald de måneder der. Nej, jeg har 4 gange om året, hvor jeg ikke har elregning, og jeg ikke har bredbånd. Så i hvert fald de 4 måneder om året kan jeg i hvert fald lade være med, når jeg har over 3.000 om måneden måske, så kan jeg i hvert fald lade være med kaskredit. Og så de andre 8 måneder der, må jeg på en eller anden måde, jeg må finde ud af, hvordan jeg så kommer igennem 2 måneder uden, hvor for eksempel der kun er 1.500 kroner tilbage på min, af min førtidspension efter regning og sådan noget. Men altså, jeg kan godt leve, af 1.500 kroner, det kan jeg godt. Når jeg til toiletpapir og lidt brød og ris og sådan noget. Men så er der så bare ikke penge, jeg kan ikke gå ned og købe for 500 kroner cola og sådan noget. Der er ikke penge til noget, så skal jeg på, så skal jeg lave noget med, at jeg bare drikker én cola om dagen. Drikker én cola om dagen til 7 kroner. Det havde jeg også tænkt mig at gøre, men så kom den der hedebølge nu. Der er det der varme, så længe det er så varmt nu, så vil jeg ikke gøre det. Fordi det er, så jo mere jeg drikker, hvor bedre er det lige nu. Fordi jeg ikke bliver dårlig, så hvor mere cola jeg kan drikke, er jo bedre, fordi så får jeg mere væske og sådan noget. Sandsynligheden for at blive dehydreret i varmen er jo meget lav lige nu. Så lad mig endelig drikke lige så meget, som jeg har lyst til. Skål. Så det er det, jeg vil gøre så nu. Jeg må prøve at komme igennem, altså vi kommer igennem juli og august. Uden at bruge penge på de der to kasker, jamen så er der jo, til september er der også 200 kroner mere om måneden måske. Eller 100 mere om måneden også. Men i første omgang lige for de der 3.400, få det ned under 3.000. Og så på længere sigt få det ned omkring 2.000 om måneden. På den måde kan jeg komme op til overfladen igen på et tidspunkt. Men det er altså, det er lynhurtigt, man kan ødelægge det. Det er bare en druktur. Det er en enkelt druktur, så. Hvor man bruger 2-3.000 kroner. Det er så meget den, der ødelægger. Så men det må jeg så prøve på at være med. Men på den anden side, jeg skal også igennem mit eget liv, jo. Jeg skal også igennem min sommer og sådan noget. Jeg skal igennem min egen tilværelse og liv og sådan noget. Det er ikke kun. Det er ikke kun økonomi, det hele og tal og sådan noget, der skal passe sammen. Man skal også føle, at man lever lidt en gang imellem. Nej, det er ikke bare tal og økonomi og fornuft det hele og sådan noget. Man skal også leve livet lidt en gang imellem.